Her er de 3 unge, der er bevæbnet med pistoler og kniv, røver en Netto-butik. Og her er det 2 maskerede unge, der tømmer kassen i en kiosk. Det er helt klart, det hænger røvsbuks og hele muligheden. Ja. Skate og kluns. I Fredericia står politiet lige nu med 24 uopklarede røverier, begået i de seneste 6 måneder. Alle er helt unge gerningsmænd. Og selvom gerningsmændene i dag er langt yngre end tidligere, er grovheden om muligt hårdere. I dette tilfælde truer en ung mand med en skarpladt pistol. Indehaveren får hervristet våbnet fra røveren, men han når at flygte ud af butikken. Vi gjorde det nok for at vise hinanden, at vi turde. At vi havde mod til at gøre det, og vi ikke bare snakkede om det. Det gjorde vi helt klart. Altså, det er ikke alle, der synes det, men der er nogen, der synes sådan, altså kriminel og sådan noget, så de kommer i, sådan, på en liste og sådan noget. Hele Danmark kender dem og sådan, så føler de sig stolte og sådan, så er der nogen, der er bange for dem eller noget. Jeg tror også at nogle gange, at der er tale om frustrationer. Det kan være mangel på egnede opholdssteder. Det kan være, fordi man simpelthen keder sig, og man ikke har andet at tage sig til. Det kan være, fordi man er op at køre af en eller anden årsag. Nu skal der ske et eller andet, og der skal være noget rav i gaden. Omkring Motalavej i Korsør. Over flere dage har der været optøjer. Værst var det nytårsnat. Her blev både containere brændt af, og politi og brandvæsen blev angrebet. Vi har i dag været ude i området og snakket med nogle af de unge, som står bag, og som giver politiet skylden. Fordi vi skal vise dem, det er os, der styrer. Motalavej her til eftermiddag. Vi mødes med Luaya El Ahmed. Ifølge ham står han i spidsen for den gruppe af unge, som lavede ballade til nytår. Vi er her i Korsør, vi er mafiagruppen. Der er ingen, der kan fuck med os, jeg sørger. Luaya El Ahmed fortæller os, at optøjerne handlede om at vise politiet, hvem der bestemmer i kvarteret. En magtkamp, som de unge mener, de vandt. Der blev skudt efter politiet, sten efter politiet, de stak af politiet. Som små hunde, de blev rigtig bange, de skred i bukserne. I løbet af natten satte de unge ild til 14 containere. Da brandvæsenet kom frem, blev de angrebet med bomberør. En beboer filmede episoden med sin mobiltelefon. Brandmændene følte sig så truet, at de opgav og kørte fra stedet, men også der blev de angrebet af kanonslag. I dag er det fint nok at skyde raketter, bomberør efter nogle andre mennesker. Det er vores tradition. Ja, som han siger, det er vores tradition, og det er vores område.